Få fat i en awesome versing af Våbenskjolds t-shirt. Find den på vmerch.dk lige nu. De skrev hver mand for sig selv, men tror vi på det? Nej, det spiller vi i hvert fald ikke efter. Vi kigger pænt. Go, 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 go! Kør igennem barrieren! Storm the front! F, det er paradekørsel, det her. Hvem? Jeg kan ikke se. Så er vi lige til. Så er vi på banen. Er det slidt der, ligesom sidst? Ja, det er. Var det godt? Pas på, Saki. Okay, vi tager ned her. Ud med ham der. Ud med ham. Nej. Vi skal ud i hvert fald. Ej, jeg har prøvet at bølge ham. Der er også vendt mellem den her gang. Oh my god. Der er is her. Der er nogen, der kommer fra et flyvehop der. Show me a light foran. Ja, det nok ham her. Oh my god, det er meget længere end etteren. Nej, show me. Og Nufi kommer flyvende. Ud med Nufi! Vi teamer ham! Nej! Show me! Hjælp! Kom, bak, show me! Bak! Kør ind i Bimse! Jeg stopper Bimse her! Bombe kørende MC! Tilbage med dig! Kom så! Jeg har nogen lige omgang. Åh, no! Oh, what's your... Oh, shit! Oh, I skulle have blivet bare mast ned i jorden! Ud med ham, Saki. Ja. Han prøvede for mig ud. Shit, der kommer Katrine. Ja. Øj, Katrine er stadig på den allerførste vogn. Katrine har ikke fået noget checkpoint endnu overhovedet. Sådan, forbi. Ja, nåede det. Bimse ud med dig! Ja! Hvis vi kunne have fået ham ud. Øj, kan jeg lande hernede? Øj! Trixie Hobbitses! Jeg tager nogen her! Jeg er død. Jeg tager Gønne. Nej, de prøver at tage mig nu! Du prøver lige at tage mig! Ja, jeg bakker Bimse ud så, i stedet for. har du den store bil, Ivan? Ja, der er ikke nogen, der kan gøre noget! Men det er stadig Shumi, er du stadig på jeepen? Jo. Okay, Shumi, jeg lander over dig. Ej, shit! Undskyld, Shumi! Nej! Isko! Jeg kan ikke nakke. Isko, han kommer! Ja, men jeg kører Gønne ud. Vi er gut. Jo! Nu, vi flyver! Jeg var 100 meter over jorden. Holy shit, det er altså en ekspedition. Okay, den drejer ikke så godt, den der rampebil. Han overlever det med boblen. Okay, jeg kom væk fra boblen. Er det Katrine, der stadig kører den der? Ja. Damage hjælp. Hun bøller. Damage, jeg skal væk. Okay. Der er dyvnes. Nej! Han skal... Der var en vindmølle, der lige gjorde den ved ham, altså. Han bare smadret fuldstændig. Jeez, now bøllebøl. Ja, jeg skal nok tage Katrine. Shumi! Hun flyver bare! Shumi, han sagde mig skyld. Isko og jeg har kæmpe biler nu. Jeg gemmer mig lige for ham. Han var heldig den omgang lige at gemme sted. Jeg tager højre side. Høj. Nej, det er mig! Sagi! Sorry. Du er stadig med. Jeg kunne bare se din mor i øjnene. Jeg tænkte ham, at jeg er ikke med ham der. Der var bare mor i de forlygter der, mand. Kør de rundt om kjolen. Kør pænt. Nej, der er ikke mig. Nej. Du får lige lidt luft under vingerne der. Gale bliver bøllet. Er det en trehjulet? Dog ikke. Okay. Damage. Du får bare lov til at køre. Vent, I skulle klare ikke hoppet? Nej, Nufi. Og jeg flyver over Katrine. Nice. Hvem er det der her? Det er Nufi. Jeg skal pige Nufi. Nej, Mellemøl, nej! Der var I ud. Jeg er tæt på det overlede. Ja. Skal vi hen og bølle Nufi alle sammen? Han er i den der store plov. Han gør ligesom jeg gjorde det i den anden ende. Ja, det er meget værd i den anden ende. Der kommer en bagfra lige om lidt, der skubber ud. Ej, min mand. Jeg tager den sådan her. Nej. Prøv at se, nu kommer vi en større bil. Ja, sådan der. Nu. Nej. Hvad sker der her? Nu er der teamwork. Hvad vil du gøre, når Kønne skal forbi? Vi er lige glad med Kønne her i firmaet. Hallo?
Hallo, du er fysøren, hvor vi andre længe mod dig. Ret dig lige op, så jeg køber ud, siden du køber ind ad siden, okay? Okay, øjeblik. Nej, jeg er ikke klar. Hvad har vi noget som helst overhovedet, der kan skubbe det der? Ingen om, at vi alle sammen prøve. Nej, vi skal have en større bil. Damien skal køre videre, ikke? Jo, men I skulle stadig foran mig. Jeg holder ikke tilbage. Ja, men vi skulle have sådan en større bil bagom. Oh my god, jeg skulle aldrig have kørt den her vej. Wow. Ja, det gjorde han i hvert fald. Okay, de døde begge to på det. Okay, de respawner. Hvad gør jeg? Skal jeg bare over og tage dem, eller skal jeg camp? Nej, jeg bliver... Lad mig blive træet. Katrine, kør ind i mig. Bare... Ja, sådan der. Nej, Katrine. Jeg kommer nu, Damish. No, Damish, jeg bliver bøllet. Damish! Damish, savior! Hvorfor lukker du ham forbi? Han I skal på vej ned mod jer for flyvehoppet af nu. Nej. Ja. Kønne, han er på vej til at blive hårdt fucked. Der var en plov, der lige... Jeg ved ikke, hvad jeg får bil nu, men... Kan du huske alle de gode stunder, vi ikke har sammen? Oh my god, lad være. Det er ikke fortjent, det her. Damis, vi så! Oh my god, der kønne. Jeg røg ud. Kønne parkerer. Nej, der er no way, jeg taber. What nothing. Der sker bare ingenting, når man rammer... Sorry. Ej! Nej, man rammer sådan en halv... Så vil jeg være ting af big boy. Længe vej, skal man køre. Prøv at tage venstre. Der kører en... Ups, det var... Okay, der kører nemlig en stor boy. Nej, nu er jeg bare venter. Katrine! Okay, jeg er hurtigt til at tage ham. Snydt. Hun fik mig ud på det der, mand. Aha, kønne, hvad ved du, hva? Shit. Røg jeg også selv ud over. Okay. Nufi har parkeret. Jeg nakker ham. Jeg tager ham nu. Xiaomi, jeg tager ham nu. Tak. Jeg sidder fast i den her bil. Okay, han har taget en anden bil nu, Nufi. Men hvad er det for... What? Er han først på den nu? Hvad så? Hvad ved I? Whoop. Nej. Åh, jeg sidder fast nu. Jeg kan ikke komme fri. Jeg er bare udstrukket. Katrine. Ja, skub mig op, Nufi. Kom op, en eller anden. Jeg sidder fast. Jeg har brug for hjælp til at komme fri. Luffy faldt ud! Jeg kan trykke det, tak! Nej, han er en stor bil, han ikke det? Nej. Nej, ikke super. Han er politivarevognen. Jeg føler lidt, at Luffys stunt der, det ødelagde momentum i... Vi havde været sådan en sikker top. Nej, Kønne. Det var svært som Mimo. Hvorfor bliver Kønne ikke nakket af den der vindmølle der? Katrine, der bare står og venter på dig, Xiaomi. Kønne kommer i pløjer nu. Altså, jeg tror, jeg nåede toppen lidt platit. Altså, ingen problem. Nej, gå nu! Ja, Kønne, han har lige kørt nede, hvor jeg... Fordi jeg kørte ned. Øj, der er Kønne. Wow, nice. En kommer ned. Kønne. Kønne, han gider ikke. Der kommer en til. Hvordan føles det? Men er det mål, det her nu? Ja! Min god! Hvordan er stemningen her? Den er god! Hvordan er den endnu sjovt? Udmærket, faktisk. Vi var lidt irriteret over, at Nufi var parkeret så længe, men... Nå, hvad farve skal vi så have? Jeg synes, vi skal have sådan en skrinegrøn. Er der sådan en grøn? Skrinegrøn. Er den der, ikke? Den er der ikke. Okay! Det var I! Hvordan bruger man den? Så er vi i... Oh my god, det bliver... Og ingen ved, hvad det er på controller. Det er... Okay, jeg lader lige... Så lader du... No, what? Når man kører ind i folk, så bliver man bare bøffet, mand. Nå. Den der vil jeg da gerne have. Og husk at trykke I. Jeg kan ikke se en skid. Nej, please, jeg kan skrive. Please, jeg kan skrive. Jeg kan ikke finde ud af at vende rundt, jeg dør! Ja. Jeg er nok ude af det her løb, drenge. Nej. Jeg fik ud. Det er der jeg ikke. Der er to laps i luften. Spawner i luften. Hvordan vender man rundt på den der, når man er på hovedet? Sådan bare lige twister rundt. Nogen, der ved det? Ligesom i Rocket League. Det var ikke nemt, når den begynder at spinne, så er det umuligt at stoppe. Bimset fra en luften. Luffy kørte for langt. Han kørte rundt der. Er der nogen, der så, hvordan jeg skal køre ud? Ja. Han fløj til bunden og tilbage. Jeg er nummer to. Er kontrol eller shift, eller hvad? A og D. Og så kontrol og shift og op og ned. A og D er til venstre og højre. Holy shit, du var tæt på ramme den. Ja, jeg skulle lige op og hente på det der. Okay. Gæld, du har fart på. Hvordan lykkes det virkelig, Katrine, at gøre det bedre end mig, mand? Wow. Det er sgu personangreb på det andet hold. Ja. Jeg kan lide det. Sucky!
1 og 2, jo. Så er der bare rave party i røret her. Skal jeg se, Bimse igen. Han er lige ude at kigge på luften. Åh, lad mig lige bakke ind. Please. Han har givet op på alt livet.